me see you drop. Vi er tilbage. Vi er tilbage i sidste spil, mand. Den her version af Sumo Sumo. Nej, tak. 1000 kroner lige der! Birdie, han skal jo... Så skal de jo også sige, at vi... Wow, hvad? Undskyld, det er lige stiv. Undskyld. Ja! Glad på her. Glad på her. Denshu, mand. Ja, det er Denshu. Altså, det er altid Denshu. Det er Denshu. Ja. Bang, man! Hvad så, skriver? 40. Det er jo det. Ham der har spillet mod mange fra Game of Thrones. I bliver likvideret. Åh, nu er jeg se nu. Nu er jeg selv højere. Skål på den. Skål på den. Vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Hvor er det ulækkert. Ad. Skæld den ud igen. Ikke med bonus. Ja. Så er der vodka. Ej, den her version af Sumo Sumo. Nej, tak. Den kan du ikke lide. Den kan jeg ikke lide. Den kan du ikke lide. Vi rammer bonus på den, mand. Log in, vi fik 2 kroner på den show, mand. Hvad fuck skal det intro til for, mand? Fuck this shit, man. Det lyder virkelig som om du knækker. Ja, det tror jeg også. What? Jeg troede du til... Jeg... På rouletten, ikke? Er I klar til at se, om man laver den her fucking 1000 kroner? Bitte. Come on now. Come on now. Den kommer på sort. 1000 kroner lige der!